Hej alle sammen og rigtig mange gange velkommen tilbage til min kanal. I dag der skal jeg filme en mega spændende video. Okay. Sidste weekend der var jeg ude og shoppe på Strøget, og der var jeg inde i Sephora, og jeg fik gået rimelig meget amok, og jeg fik i hvert fald købt nogle sådan ret hypede ting her på YouTube. Hvis I følger rigtig meget med i sådan beauty-verden i YouTube, så er det her i hvert fald nogle ting, som man har hørt rigtig godt om og hørt rigtig meget om. Så jeg tænker, at jeg vil teste dem i dag og ligesom vise mit førstehåndsindtryk. Jeg tænker, at jeg lige først vil vise jer, hvilke ting jeg egentlig har købt. I alt er der 5 ting, men det er altså 5 sådan rigtig dyre ting og sådan noget. Så jeg ved ikke, om jeg sådan kun kan sige, at der sådan kun er 5 ting. Fordi der er selvfølgelig virkelig mange hyped makeup ting på YouTube. Men det her, det var egentlig dem, jeg sådan lige kunne få fat i. Og der var også rigtig mange andre ting, som jeg faktisk godt kunne tænke mig, men som var udsolgt i Sephora, fordi de nemlig er så hyped, som de er. Noget af det første, jeg kommer til at lave et førstehåndsindtryk på, det er den her Makeup Forever Foundation, som er det der Ultra HD. Den næste ting, jeg kommer til at lave det her førstehåndsindtryk på, det er den her Kat Von D palette, som hedder Shade & Light Eye paletten. Det er den, hvor der er øjenskygger her, og de der øjenskyggebaser her i sådan lidt større form. Så kommer jeg til at prøve den her totalt dyre børste, og se om den virkelig er det værd. For den var kraftet med dyr. Ita Kabuki Brush fra NARS. Så har jeg Better Than Sex Mascara fra Too Faced. Og den her har jeg hørt virkelig meget om. Det skal lige siges, at jeg prøvede den en gang for lang tid siden hjemme hos min veninde Maja, fordi hun havde den i sådan en lille form. Men ja, jeg kan ikke rigtig huske, hvordan den virker og sådan noget, så lad os bare kalde det et førstehåndsindtryk. Og den sidste ting, det er de her Kat Von D Everlasting Liquid Lipstick. Og jeg måske ved, I, hvis I følger med, så er Liquid Lipstick det sygeste og det hypedeste her for tiden. Det er simpelthen sådan en lipgloss-form, som ligesom bliver mat. Altså, det er ligesom en smeltet læbestift, som det også hedder. Men ja, det her, den er i farven sådan helt sort en, så det glæder mig sygt meget til. Så det var de ting. Jeg tænker, at vi egentlig bare begynder at lægge det første af makeupen. Nu har jeg så lige lagt mine primer og noget strobe cream, så nu er det tid til foundation. Og den, som jeg skal give mit førstehåndsindtryk på, eller først i videoen, det er den her Makeup Forever Ultra HD. Jeg har taget den i farven Y245. Ja, what a navn. Okay, jeg glæder mig så meget til det her. Der er 30 ml i den her, så det er faktisk ikke så meget. Altså hvis man tænker på, at der er også 30 ml i den her lille strobe cream, så er der lige så meget i den her. Jeg prøvede den i butikken, og der var det sådan, du ved, det er altid sådan lidt i butikker og sådan noget. Så jeg håber virkelig, at farven den passer mig. Jeg tænker, at jeg vil påføre den her med en beauty blender på den ene side, og en eller anden sådan foundation børste. Okay, den her den ser lidt lækre ud, så den er nok den, jeg bruger. Så på min højre side bruger jeg en beauty blender, og på min venstre side bruger jeg sådan en her Rude Techniques buffing brush. Skal vi bare sige 2 pump, for det er det alle folk, de plejer ligesom at sige. Jeg tager det altså først lige på sådan med fingrene. Okay, hvad jeg lige tænker, det er, at den virker meget blød på en eller anden måde. Altså, den virker meget sådan... Okay, jeg har aldrig mærket en foundation, der var sådan her. Vi kan altså tage et andet lag på, hvis det er for lidt. Så prøver jeg med beauty blenderen. Okay, jeg kan allerede se, at den giver mig sådan et dewy look. Altså, at den ikke er matte i finishen. Jeg vil sige, at den ligger virkelig, virkelig flot på huden. Den er sådan, den kager overhovedet ikke, og den... Man kan slet ikke mærke, den er på. Det er faktisk rigtigt, hvad andre siger. Man kan slet ikke sådan mærke, at der er noget på. Okay, med beauty blenderen er den altså rigtig god. Så nu skal jeg prøve min venstre side, hvor jeg prøver med den her børste. Det her, det fungerer også rigtig godt, men jeg synes godt, man kan få de der strøg af den her børste. Så jeg vil nok foretrække en beauty blender, tænker jeg. Okay, jeg kan virkelig se her i mit spejl, at den her side, hvor jeg bruger beauty blender, det ser sådan mega godt på huden, hvor det her, det ser... Der får den lidt det der kagede look på en måde. Så det er ingen, den er nok bedre at bruge med beauty blender. Hold da op, hvor er jeg begejstret over den her. Den er jeg glad for. Den kommer jeg godt nok til at bruge meget. Der er faktisk ikke noget makeup, jeg lige skulle sådan have fået lagt ind imellem. Fordi nu kommer der noget andet, jeg nemlig skal lave mit førstehåndsindtryk på. Og det er min Kat Von D Shade & Light, fordi at jeg tænker, at jeg skal i gang med øjnene. Så lad os egentlig bare åbne den her. Okay, man får sådan et her med, sådan en, hvordan man bruger den. Okay, er I klar? Da!
den er flot. Ej, man tager næsten bare ikke sådan røre ved den. Okay, jeg tænker, at jeg lige først lægger en øjenskygge primer. Okay, så har jeg lige fået noget øjenskygge primer på, så jeg er klar til at lave et look. Ha! Jeg vil prøve at lægge den her farve sådan under øjnene og på sådan selve øjenbasen. Okay, den er en virkelig god farve til mig. Den har nemlig den her banana-toned, gulige, hudfarvede farve. Yes! Nu skal jeg kreere et øjenskygge-look, og jeg har altså ikke tænkt på de her øjenskygger før nu. Okay, jeg tænker, at vi starter med at tage den der i globelinjen. Okay, jeg synes, de er sådan meget pigmenterede, og når de kommer på, så de sådan, jeg synes, den er lidt svær at blende. Jeg ved ikke, men kan I se den? Den sidder meget fast herude. Det var, som jeg også lige opdagede, det var, at de dryssede ret meget, når man ligesom tog børsten ned i. Så tænker jeg, at tage den her sådan ind i det der corner, altså det der V. Okay, jeg synes faktisk, at de her øjenskygger, de er utrolig seje. Altså, jeg synes virkelig, de er flotte i farven og tonen og sådan noget. Det, som jeg bare irriterer mig lidt, det er, at de er lidt sådan svære at blende ud. Jeg tænker, at jeg lige prøver at sætte den her bare sådan lige sådan i det der inner corner herinde. Så tager jeg den her farve, bare lige sådan noget af det inderste og lidt på midten af mit øje. Så tager jeg lige noget under øjnene, og det gør jeg egentlig bare lige ved at blande nogle af alle dem her, jeg lige har brugt. Det er jo helt matte farver, der i den her, så det bliver helt mat øjenskygge look, og jeg synes egentlig, at jeg fik til sådan, det er sådan meget godt blandet med alle mulige farver. Jeg synes egentlig, at det var okay. Jeg tror, jeg havde lidt for høje forventninger til den. Men jeg synes egentlig, at det ser pisseflot ud. Det har taget virkelig lang tid. Altså, jeg kan se, det tog mig sådan 20 minutter. Nu skal vi videre til at konturere. Og der skal jeg jo prøve min den her NARS børste. Den var så dyr. Altså, det var helt vanvittigt. Sådan her ser den ud. Okay, hårene de er sådan meget bløde. Den bronzer, jeg vil bruge til at prøve den her måde, det er min MAC Bronzing Powder. Så jeg vil egentlig bare sætte lidt på børsten, og så vil jeg lige finde der. Den er helt vildt god til ligesom lige at finde ens kindben, og så laver den bare sådan en rigtig god, lige og præcis streg. I stedet for, jeg ved ikke om, hvis jeg prøvede det med sådan en her børste, så kan den godt nogle gange ende lidt hernede af og sådan noget. Den her, den laver en meget lige, flot konturstreg. Men jeg synes ikke, den er 440 kroner værd, altså. Det er sådan lidt. Men hårene, de er rigtig bløde. Det er ikke sådan, at de sådan ligesom stikker, eller hvad man siger. Når de sådan kører frem og tilbage her på huden. Jeg synes, den ligger det virkelig flot. Altså sådan sindssygt slang. Den ligger lige sådan, hvor det skal være, og ikke andre steder. Min konklusion er, den ligger den der, hvor man gerne vil have den skal ligge, men den er ikke 440 kroner værd, det synes jeg altså er sådan lidt. Men den gør det sindssygt godt. Så er vi nået til mascara, og det er her, jeg skal prøve den her Better Than Sex mascara fra Too Faced. Ej, det er faktisk en mega flot børste, synes jeg. Okay, den er sådan rigtig nem at få igennem hårene. Okay, det ligner, at den giver en ekstra mange vipper, end hvad man egentlig har. Jeg har lige prøvet, at man skal have det op bedre. Det ligner seriøst, at man har fået falske øjenvipper på. Jeg er så tilfreds med den her. Det var lige, hvad jeg tænkte. Det var lige sådan... Shit! Den næste ting, vi skal til, det er mine sorte læber. Jackie og jeg, altså hende, pigen, som jeg var inde og shoppe med, vi ledte efter en sort lip liner, men de havde dem ingen sted. De havde dem ikke engang i MAC. Altså, hvad? Og vi fik også videre en inde i Sephora, at der faktisk ikke var sådan nogen sorte lip liners. De sagde til mig, at jeg bare kunne bruge en eyeliner, og jeg har fundet den her, som jeg tror, jeg fik med i sådan noget goodie box et eller andet. Og den er i hvert fald meget blød, så den tænker jeg sådan, jeg vil lægge på læberne, og så bagefter, så kommer jeg tilbage, og så lægger vi den her sammen. Alright, nu skal vi simpelthen til Kat Von D Everlasting Liquid Lipstick. Jeg synes egentlig bare, vi skal prøve den. Den er virkelig sådan smooth på læberne, men jeg tror virkelig, man er nødt til at bruge en lip liner eller en
eyeliner, som jeg har brugt i dag. Ej, hvor er den lækker. Den er også sådan, man kan dejligt sådan have på. Man føler ikke, at man er sådan lidt stiv i læberne. Skal jeg ikke lægge en eyeliner? Det tror jeg sgu, jeg gør. Så det var alt for den her video. Jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den, og at I synes, det var spændende at se min førstehandsindtryk på alle de her hypede makeup ting. Hvis I gerne vil have mere af det her, så husk at like den her video, og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej! Der kommer ikke noget på.